Kostvejledning er super usekset et koncept, og her er nogle principper bag, hvorfor det er så usekset. Og det kan vi lige gå ind i her nu. Jeg kommer ikke til at tale særlig meget om kost og vejledning på den her kanal, og det er simpelthen fordi, at udover det er super usekset, så er det også ekstremt simpelt langt hen ad vejen, specielt når det er, at vi kigger på videnskab og hvor de kommer fra. Jeg tror, at de fleste har brug for en forståelse af de her to principper, og når de først har forstået de her to principper, så kan du egentlig tage den ramme og sætte ud over alle de kostvejledninger og råd, du har. Når du kender de her to her, så kan du gøre stort set, hvad du vil med det. Så der er to principper, man skal kende til. I virkeligheden er der kun et princip, hvis man skal være lidt grov omkring det. Men det er bogstaveligt talt kalorier ind og kalorier ud. Det betyder, kort sagt, hvis du gerne vil tabe dig, så skal du spise mindre, bevæge dig mere. That's it. Der er ikke mere i det end det. Så er der outliers. Vi snakker sådan noget med altså 2%, 3%, 4% af personer, som har nogle ekstraordinære omstændigheder. Men den brede skare, hvis vi kigger på den gennemsnitlige dansker, så er det kalorier ind, kalorier ud, og så er det bare det som hovedprincip. Du behøver ikke at vide mere om kost overhovedet. Andet princip, du skal kende til, og det er konceptet af makronutrienter, som er protein, fedt og kulhydrater. Jeg siger det i den rækkefølge, fordi at hvis du kun spiser protein og fedt, så lever du ganske udmærket. Der er ikke nogen funktioner i dig, som går i stykker eller dør hen. Men bogstaveligt talt, hvis du stopper med at spise protein eller fedt, så er der funktioner i din krop, der vil på sigt decideret stoppe med at fungere. Så det vil sige, at det er livsvigtigt, at du spiser protein og fedt. Men kulhydrater derimod, de er ikke vigtige for at kunne overleve. Så hvis du prøver at kigge på det med den linse, okay, så kulhydrater er ikke vigtige, men den gennemsnitlige danskers kost er more or less 70% kulhydrat, hvis ikke mere. Hvis man vender den på hovedet, siger, okay, protein og fedt, det er det vigtigste, det er det, jeg skal have først, og så kan man drysse kulhydrater oveni for alt det sjove, for kulhydrater smager jo bare generelt relativt godt. En anden tilgang vil være, min mor desværre gik bort, hun gik bort af kræft. Men noget af det første, der skete, da hun fik at vide, at nu har hun fået kræft, det var, at hun skulle spise keto. Og det synes jeg er lidt interessant, når man bare kigger på det udefra og ind, at okay, fair nok, så når en rimelig grim sygdom, som de fleste kender til i et eller andet forstand, at man får det sted at vide, skære kulhydrater ud, fordi at kræft elsker det. Food for thought. Mere behøver jeg ikke at sige deraf. Men det kan betyde med, at lidt drys på toppen af det, der kommer til at gøre dig skade. Så jeg spiser også kulhydrater. Jeg spiser bare ikke så mange af dem. Og det er dem, som er laveste prioritet af de makronutrienter, jeg spiser. Så jeg siger ikke, at du skal skære det ud. Jeg siger bare, tænk over, at der er livsvigtige ting, du skal indtage. Fedt og protein. Og kulhydrat er ikke vigtige for dig. Overordnet så min filosofi så 80-20. Det betyder egentlig bare, at hvis du kigger på en lang nok tidsskala, og du kigger på det linse af kost, så hvis du bare holder dig inden for 80-20, så det vil sige, at 80% af tiden, der spiser du fornuftigt, sundt, og 20% knap så meget, så er du inden for rammen, og tager du den og gør over et måned, 6 måneder, et år, så før eller siden, så vil du meget hurtigt indse, at nu er du faktisk sund og rask, og du har tabt det kilo, du gerne vil, og du har fået den muskelmasse, du gerne vil. Det leder mig tilbage til konceptet af quick fixes og de her, du får 6-pack på 7 dage, eller et eller andet åndssvagt efterhånden. Lad nu være med at kigge på de her flotte titler. Lad dem ligge.
og tænk på den lange bane. Tag nu din fitnessrejse og sig, okay, jeg skal leve lang tid, jeg skal leve godt, og jeg skal leve mobilt i min krop også, så jeg kan samle min datter op, jeg kan gøre de her ting, også når jeg bliver 60 år, 70 år. Jeg vil stadig gerne være mobil, jeg vil stadig gerne have et liv, som har høj livskvalitet, fordi at jeg kan bevæge mig. Så jeg tænker, i min kost, tænker jeg på den lange bane i forhold til, jeg spiser protein, jeg spiser fedt, kulhydrater, dem skærer jeg ned til alt det sjove, jo vist. Men det er bare alt det sjove. Så det er en del af min overordnede plan. Det kommer bare i ny og næ. Og det samme gælder jo i forhold til fysik og din træning. Tænk nu i lange drag først. Og jeg siger det jo, fordi at jeg har selv været der, jeg har selv gjort det. Og det er ikke så lang tid siden. 130 kilo squat. Skarp knæsmerte. Jeg vidste godt, jeg ikke var mobil. Og jeg vidste godt, jeg ikke havde stabilitet. Så begyndte jeg at arbejde på min stabilitet, fordi at okay, nu er jeg ved at få en datter, og jeg er nødt til at lige at op mit game, og jeg vil gerne være her, når hun bliver større, og kunne bevæge mig og lege med hende, komme ned på gulvet, altså, og op igen, uden at der er 3, der skal hjælpe mig op, ikke? Så tænk på den lange bane frem for den korte bane, og så vil de fleste ting falde på plads for dig. Det var bare det, jeg havde omkring kostvejledning så hurtigt. 2 principper. Indtag, og hvad der kommer ud i forhold til altså hvad du laver af træning. Så, og princippet nummer 2, det er bogstaveligt talt bare, kulhydrater er ikke vigtige for dig overhovedet. Det er de eneste 2 ting, og derfor i bund og grund er kostvejledning bare ikke særlig sexet. Vigtigt, men har man usekset. For videnskaben er relativt sikre på de her 2 principper. Relativt sikre. Så lad det være den information, jeg har til jer. Benyt det, og ses vi bare igen næste video. Hej! Derfor kan du umiddelbart godt gå ind. Det skal jeg lidt der.